Hej og velkommen til Hverdagsro. Du havner på kanalen Hverdagsro, hvor det jo som vanen tro skal handle om garn og om strik og om alt det hygge, vi nu har med fibre i hænderne, sådan den næste halve times tid. Jeg hedder Tina. Min medvært hedder Basil. Ham kender I måske, jer der har set med nogle gange. Jeg sender til jer her fra Midtjylland. Jeg bor i nærheden af Roskilde sammen med min mand og vores 15-årige søn. I øjeblikket har vi også vores datter hjemme. Det er så hyggeligt. Hun har sommerferie fra sit studie, så hun er her en hel del også. Så det er rigtig dejligt. Så min sommerferie er også lige begyndt. I dag er det lørdag, så det er faktisk min første feriedag. Så der venter to dejlige uger forude, uden de helt store massive planer. Men simpelthen bare noget tid til at få droslet ned og forhåbentlig få strikket en hel masse. Hvis du har set med herinde tidligere, så tusind tak, fordi at du har valgt at tilbringe noget tid sammen med mig igen. Til dig, der er ny her på kanalen, velkommen til. Jeg håber, du synes, det er rigtig hyggeligt at følge med og høre lidt om, hvad der sker i min strikkekurv den næste halve times tid. Hvis du har lyst til at abonnere på kanalen, så gør du det lige hernede. Hvis I har brug for at se noter og links til opskrifter og sådan nogle ting, om de ting, jeg taler om, så finder I det nede i beskrivelsesfeltet. Og ja, ellers så vil jeg da bare nævne, at hvis I har lyst til at følge med i, hvad der ellers sker i mit strikkeliv i og omkring kurven, jamen så kan I finde mig inde på Instagram som hverdagsro.strik. Jeg synes da bare, at vi skal komme i gang. Jeg skal i øvrigt lige undskylde. Jeg er faktisk en uge forsinket med det her afsnit. Jeg plejer sådan ret stabilt at poste noget herinde hver 14. dag. Men en gang imellem, så sker der jo det for mig, ligesom for mange andre, at livet farer omkring med os, og vi skal være rigtig mange steder. Så en gang imellem er der desværre knap så meget tid til strik og til at podcaste. Men når det så er sagt, så betyder en uge nok heller ikke så meget, når vi alle sammen har ferie. Eller i hvert fald mange af os har ferie. Men lad os da tage fat på det, det skal handle om, nemlig garn og strik. Som sædvanligt, der vil jeg da starte ud med bare lige at vise, hvad det egentlig er, jeg har på. Fordi at, ja, man kan jo dårligt undgå at se den, tænker jeg, for den lyser det lidt op i landskabet. Min gule Tour de France trøje. Min gule Tour trøje købte jeg garn til tilbage i efteråret sidste år. Det var et korn, jeg havde købt inde i garnudsalg, og det var bondgarn lavet af 100% bomuld. Og jeg synes bare, at farven, for det første er den jo ret skøn, og for det andet passede den jo meget godt, i og med at jeg havde tænkt mig at tage ud og se lidt af Tour de France, som jo i sidste weekend passerede forbi nærmest i min baghave. Jeg har strikket den efter den opskrift fra Petit Knit, der hedder Engelsweateren. Og jeg synes, den er blevet rigtig fin. Som I kan se, hvis jeg lige går lidt tættere på, jamen så er den jo strikket i de her baner med forskellige slags mønsterstrik. Mønsterstrikket er alt sammen ja, virkelig, i den nemme afdeling af de store ben i. Og det er sjovt at strikke, fordi at der hele tiden ligesom sker noget nyt, uden at det er noget, man skal sådan tænke alt for meget over. Jeg synes, den er blevet rigtig pæn. Som jeg vist sagde, da jeg præsenterede den sidste gang, det eneste lille men er jo, at jeg har strikket den i bondgarn. Og det ligger sådan set, det ligger rigtig fint. Men der skulle så italienske aflukninger på i ærmerne og i halsen. Og der synes jeg, at når man laver en italiensk aflukning, som jeg også kan se her i kanten, jamen i bondgarn er det ret svært at få det til at ligge lige. Så jeg synes, min kant er blevet sådan lidt bøllet, eller hvad skal man kalde det. Men det gør nu ikke noget. Det er ikke noget, der generer mig, og det er ikke noget, jeg gider overhovedet at tænke over og lave om. Jeg synes, den er blevet fin. Den kan gå i vaskemaskinen. Ja, det er sådan et punkt, jeg ret godt kan lide. Og ja, jeg synes bare, den er rigtig. Altså, det er sådan en rigtig sommerbluse. Og jeg, der har set med et stykke tid, ved jo, at på et tidspunkt begyndte jeg at prøve at udfordre mig selv lidt på farver. Jeg var en af dem, der havde haft mange halvneutrale farver i mit klædeskab, når det galt strik sådan førhen. Og jeg har virkelig her det sidste års tid prøvet
åbne krop og sjæl, havde jeg sagt, for lidt flere pangfarver og lidt flere spændende kontraster. Jeg kan stadigvæk godt lide de neutrale farver også, men jeg kan godt lide at have noget variation. Så man må da sige, at den her, den hører da helt klart til en af farveudfordringerne for mig, men jeg synes, den er blevet rigtig, rigtig fin, og jeg er slet ikke i tvivl om, at jeg vil få utrolig meget ud af den som en sommertrøje. I løbet af de sidste 3 uger, som der jo altså så er gået, der har jeg også fået noget af pindene. Den første ting, jeg har fået af pindene, det var en ting, som jeg der som jeg sidste gang også har set før. Det var en kastellet. Og den er simpelthen kommet til at se sådan her ud. I originalopskriften kastellet, som jo er en gratis opskrift fra Filcolana, som mange af jer, både podcaster og hvad jeg kan se på Instagram, mange af jer har strikket. Den er som originalopskrift lavet som en kortærmet model, hvor hulmønstret kun ligger op på bærestykket. Jeg valgte så at lave den i langærmet og at lade hulmønstret følge hele trøjen. Og det synes jeg er blevet rigtig, rigtig flot. Den er super pæn på, når man har den på. Den har faktisk en god pasform. Jeg strikkede den i et dobbelt garn, nemlig i Drops Flora og Isagers Bormolin. Måske ikke sådan den typiske sammenblanding af to garnkvaliteter, fordi den ene jo er meget elastisk, og den anden ikke ejer elasticitet. Men det har faktisk givet et rigtig lækkert stof. Forbavsende lækkert og blødt stof. Meget, meget fint. Meget, meget dejligt at have på. Og jeg synes, at det ligger sig. Altså, det er blevet rigtig fint stof, efter at det er blevet vasket især. Den er strikket op fra og ned. Med en drejet rib for oven og for den neden og i ærmekanterne selvfølgelig. Ja, og så det hulmønster her, jamen det er jo det nemmeste hulmønster i hele verden, man overhovedet kan forestille sig. Så er man nybegynder ud i hulmønster, så er det et rigtig godt sted at starte. Jeg kunne ikke få strikkefastheden til at passe med min garnkombination. Mit havde betydeligt færre masker per 10 cm. Og det jeg gjorde, det var, at i stedet for at revidere det på størrelsen, jamen så valgte jeg faktisk at strikke en medium, som jeg typisk ville gøre, og så bare lade den blive bredere. Så det er sådan en oversized model. Det synes jeg er rigtig lækkert. Også fordi, altså de gange nu jeg har haft den på, efter den er blevet færdig, jamen der har jeg jo brugt den om aftenen over, hvad jeg nu ellers har haft på, en t-shirt, en skjorte. Sådan så det simpelthen har været sådan en overtrækstrøje, der er lækker stor. Så det har passet mig rigtig godt. Det der så også var med det, det var selvfølgelig, at da jeg havde sat af til ærmegab, jamen der var ærmegaben jo også blevet relativt meget bredere, end de normalt ville være. Så den har altså temmelig meget fylde heroppe. Og det gjorde så, at jeg valgte simpelthen, da jeg strikkede mine lange ærmer, der har jeg simpelthen taget ind hele vejen ned, og jeg har gjort det omkring hulrækkerne hele vejen ned, så det var egentlig meget nemt. Og det har gjort, at jeg så endte med et fornuftigt maskeantal, da jeg nåede helt ned. Men det gør, at den har fået sådan en facon, der måske mest af alt for mig minder om de trøjer, jeg strikkede tilbage i 80'erne, hvor at der typisk, altså der strikkede vi også flagermusærmer og sådan nogle ting, men hvor man typisk havde et større ærmegab og så en større tilspidsning ned mod ribkanten. Det er i hvert fald sådan, jeg husker det. Det kan godt være, at jeg tager fejl, hvis jeg gør, så skriv det endelig hernede. Men det er i hvert fald sådan, jeg husker det. Jeg synes, den er blevet lækker, og helt klart, ja, helt klart en dejlig tilføjelse i mit garderobeskab, som jeg allerede har fået meget ud af. Jeg synes også, farven er blevet rigtig fin. Ja, så er der vist ikke så meget mere at sige om den, tror jeg. Den anden ting, der er røget af min pinde, jamen den var faktisk ikke engang røget på sidste gang. Det var mit jul i juli projekt. Og det var sådan set ikke noget, som der var planlagt, men det kom så jo af, at Birkeberg, de holdt jo.
og solgt ud af deres fantastiske garnlager. Og jeg var så heldig at få købt et par fed i den kvalitet, som de kaldte for strong sock, i den farve, der hed mulled wine. Og mulled wine, jamen det er jo dybest set gløgg. Så hvad var mere naturligt, end at finde et eller andet projekt, som var lidt juleagtigt, og som jeg kan bruge hen sidst på året, og som simpelthen bare minder om det her dejlige, dampende, varme gløgg, som måske ikke er så fantastisk, når man sidder her på en julimorgen, hvor solen brager ned udenfor. Men man kan sagtens se billedet af sne ude i haven og gløgg i hånden. Farven hedder som sagt mulled wine, og jeg har sat den sammen med en kit silk over fra Mayflower, som er brun, og så, som de kaldte for raisin. Selvfølgelig, der skal jo rosiner i gløggen, det er klart. Jeg manglede måske bare en lille lys kant til at illustrere mandler, men der holdt jeg lige, jeg nøjes med de to farver. Det, som jeg har lavet ud af det, og det var et af de der projekter, hvor jeg havde egentlig bare tænkt mig, at inden jeg skulle podcast næste gang, ville jeg da godt lige være startet. Juli. Det er kun den 9. juli i dag, så vi er ikke så langt henne. Og jeg tænkte egentlig, det skulle være sådan mit juli-projekt. Men for det første kunne jeg jo ikke vente til juli. Det er klart, det lå hen i kurven og kaldt på at gå i gang. Og for det andet, jamen da jeg først var gået i gang, så kunne jeg jo næsten ikke lægge det frem igen. Og sådan er det jo med nogle projekter. Man bliver fuldstændig opslugt og fuldstændig bit af det, og vil egentlig... Ikke fordi selvfølgelig glæder man sig til at få resultatet ud af det, men det er bare sådan et lækkert projekt at have i hænderne, og det her det er jo virkelig et af den slags. Jeg har strikket det sjal, som hedder Sarissa, som er designet af Jane Balle. Og det er faktisk en opskrift, jeg har haft liggende et stykke tid. Men det ventede ligesom på det rigtige garn og det rigtige tidspunkt, det rigtige projekt. Og det var så nu. Og nu skal I bare se. Jeg skal se, om jeg kan finde ud af, hvad der er ret og brand. Det er faktisk ret siden, det her. Sarissa er det her skønne, kæmpe store sjal, som er konstrueret asymmetrisk. Det vil sige, at striberne i det brune, skal jeg lige gå lidt tættere på, striberne i det brune kitsilk, de er samme bredde hele vejen. Men det håndfarvede er strikket som kiler, så det vil sige, at i den ene ende af sjalet er de meget brede, og så spidser de ellers ind, som man ender med det her resultat over i den anden ende. Og det synes jeg virkelig er enormt fint, altså. Og det giver bare en lækker pasform, hvis man kan sige det om sjal. Det ved jeg faktisk ikke, om man kan, men det kan man måske godt. Det sidder i hvert fald godt. Det er så afsluttet med en fin blonde kant, også lavet i kitsilk. Mønstret er ikke kompliceret, men jeg vil sige, at jeg havde personligt lidt problemer med det, fordi at det bliver strikket i det her monstertynde kitsilk på en pind nummer 4. Og det var meget, meget svært at se, fordi at det simpelthen var... Altså, det er jo så tyndt at strikke med, når man strikker med det enkelt trådet. Så det var meget, meget svært for mig lige umiddelbart, da jeg startede, at se, om jeg lavede det rigtigt, eller jeg lavede fejl. Så jeg måtte faktisk tilbage efter de første 4 pinde. Og jeg hader at travle op. Jeg gør det meget sjældent og meget nødigt, men i det her tilfælde gjorde jeg det altså. Så jeg måtte tilbage, og så måtte jeg simpelthen markere for hver sektion. Hver sektion kørte over, tror jeg, 18 masker. Der måtte jeg simpelthen ind og have en markør i, for at se, at jeg kunne holde mønstret i sektionerne, hvor de hørte til. Så et tip til jer, der får lyst til at strikke det her sjal. Marker, når I kommer så langt, så marker for hver sektion. Det gør livet meget lettere. Men ellers er det jo simpelthen bare strikket i ret strikning, og det er jo noget af det, der gør det sådan totalt meditativt, når man sidder med det. Det er meget, meget nemt, og det giver et meget, meget lækkert stof. Jeg modificerede det på et enkelt punkt, og det er jo simpelthen fordi, at min hjerne opererede ikke lige så hurtigt, som den skulle, og min tålmodighed fulgte heller ikke med. Og det var simpelthen på den sidste kant. Den bliver afsluttet efter blondekanten med en picotkant.
i det håndfarvede. Og den kunne jeg simpelthen ikke få til at du. Jeg kunne simpelthen ikke få det til at... Jeg kunne ikke få det til at Margrethe. Og det er overhovedet ikke noget med opskriften. Det var vist bare mig, der sad og... jeg kunne ikke... jeg var dum. Jeg var ikke optimal den dag, så jeg tog den nemme løsning. Jeg strikkede en enkel pind, og så gjorde jeg det, at på tilbageturen, der hæklede jeg simpelthen en omgang musetakker. Resultatet bliver jo næsten det samme. Pikokanten er jo også en takket kant. Så selvom jeg ikke er den store hækler, så lykkedes det mig altså at komme igennem de her musetakker hele vejen hen. Og jeg synes faktisk, resultatet er blevet rigtig fint. Og det giver helt sikkert et hold på sjalet, som ikke ville være der, hvis man for eksempel bare havde lukket af direkte efter blondekanten i kitsilk. Når man tager det på, og nu skal vi så lige huske, at det er måske ikke det mest klædelige at kombinere gløk med Tour de France-looket, men det giver i hvert fald en idé om, hvordan det ser ud, når man har det på. Og jeg vil jo typisk bruge det som et tørklæde. Jeg er ikke sådan sjælstypen, men jeg vil bruge det som tørklæde, og jeg synes, det er blevet mega flot, altså. Jeg synes virkelig, det er blevet pænt. Så ja, mit jule-december-sjæl, det er klar. Vi venter bare lidt på snevejret. Så er jeg gået i gang med et nyt projekt. Selvfølgelig er det, der er gået 3 uger, altså man er vel strikker. Og det var sådan set ikke et, der var fantastisk planlagt. Men det kom så af, at jeg har længe haft lyst til at strikke noget i Sandnes Line. Jeg er jo en af dem, som holder rigtig meget af at strikke i Dropspil. Dropspil har i flere år været et af mine absolut favoritgarner, når det gælder sommerstrik. Fordi den her kombination af bomuld og hør og af, at jeg synes, det ligger pænt, og det kan ryge i vaskemaskinen, og det har en god pris, og jamen, jeg har faktisk ikke rigtig noget negativt at sige om Dropspil. Men jeg har så hørt, at der er mange, der har sagt, jamen, alternativ til Dropspil, det er jo line. Og der er nogen, der klart har den som favorit over Dropspil, og jeg har bare haft lyst til at prøve selv, om er der virkelig forskel? Er det... Ja, skal man en gang imellem overveje line i stedet for Dropspil til nogle projekter? Altså, man skal jo prøve det for at finde ud af det. Jeg var inde og købe garn til et andet projekt online, som jeg vil vise jer lige om et øjeblik. Og der havde de tilfældigvis line på tilbud. Og så tænkte jeg, jamen altså, så er det da nu, vi skal slå til. Så er det da nu, vi skal prøve at bruge det. Og den første ting, som jeg faldt over ved line, var, altså selvfølgelig kan man sige, prisen adskiller sig jo noget fra drops. Det er temmelig meget mere kostbart. Og så er det, man skal ind og se, hvad får man så for de ekstra kroner, som man skal op og give. Jamen, den første ting, jeg vil sige umiddelbart for mig, som jeg synes, jeg fik, da jeg bestilte det, det var, at farveudvalget i line er vældig smukt. De har et rigtig, rigtig fint farveudvalg. Det har Dropspil også, men det er måske en lidt anden... farver er jo smag og behag. Det er svært at diskutere om farver er pæne eller ikke. Det kommer jo alt sammen ind på øjnene, der ser. Men jeg synes faktisk i hvert fald, at line har et rigtig godt farveudvalg. Jeg synes, de er velvalgte farverne. Og den, jeg faldt over, det var den her farve, som hedder... Skal jeg lige se, hvad den hedder? Den hedder 3611, så vidt jeg kan se. Det er sådan en meget, meget lys, nærmest... babyrosa. Meget, meget fin farve. Og man kan jo sige, at hvis vi snakker comfort zones, når det gælder farver, så er den måske lidt uden for min comfort zone, i og med, at jeg ofte vælger farver, der har lidt mere spræl i sig, end lige præcis den her. Men jeg synes, den er rigtig smuk. Jeg er så begyndt at strikke en helt klassisk sommertop. Fordi jeg også havde lyst til noget, hvor at jeg ikke skulle tænke for meget. Det skulle bare så nærmest køre af sig selv. Det her, det er en model, jeg har strikket før.
Og nogle af jer kan måske ovenikøbet gætte, hvad det er for en. Det er den af Pia's, 50 Fabulous Pia, den model, som hedder Sol og Sommer. Og det er en model, hun lavede for flere år siden, der stadigvæk ligger, tror jeg nok, som en gratis opskrift på hendes hjemmeside. Jeg har strikket den adskillige gange før, for jeg synes bare, at den sidder rigtig godt. Den er super lækker at strikke, fordi den er virkelig bare, ja, den strikker nærmest sig selv. den er bare tried and tested hjemme hos mig. Den fungerer bare. Og jeg tænkte, jamen, det var da det ideelle projekt. Og kommentaren indtil videre på Line kontra drops fra min side i hvert fald, det er, at jeg synes, det splitter lidt mere, når man strikker med det. det er ganske let at komme til at stikke ind i garnet, så man lige skal gå lidt tilbage for at få det rettet. Men når det så er sagt, så giver det et utroligt blødt og lækkert fald. Meget, meget lækkert stof, der kommer ud af det. Så altså, jeg er umiddelbart begejstret. Nu ser vi jo, hvordan resultatet bliver. Jeg ved ikke, om jeg synes, jeg får så frygtelig meget mere for de ekstra kroner, som jeg skulle give for det her i forhold til dropspil. Men det er helt klart et godt alternativ. Og jeg tror da for mit vedkommende, jamen, så er det da fremadrettet bare et spørgsmål om, at hvis jeg har en farve, jeg gerne vil ramme, jamen, så må jeg se, hvad for et af assortimenterne, jeg kan finde farven i. Så umiddelbart helt klart et lækkert garn at strikke af. Modellen, hvis I ikke kender Sol og Sommer, jamen det er simpelthen bare glatstrikning hele vejen. Og så har den her meget, meget søde Ravland udtagning, hvor man simpelthen bare laver den ved at lave huller hele vejen ned. Det fører mig faktisk frem til det næste projekt, fordi jeg synes, den her måde at lave Ravland på er meget, meget sød, meget, meget feminin og meget, meget anvendelig faktisk til mange ting. Og jeg vil lige ganske kort vise jer et projekt, som igen de er der, som jeg sidste gang har set det allerede. Og det er rent faktisk ikke et projekt, som jeg er kommet så meget som nærmest 5 masker videre med siden jeg podcastede sidst. Men det er et babyprojekt, hvor jeg vil lave en barselsgave. Og det er den model, der hedder Irantis, som jeg også Irantis cardigan, som jeg også selvfølgelig linker til hernede nedenfor i beskrivelsesfeltet. Det er en ganske simpel lille baby cardigan, som jeg strikker i det her norske dale babyuld. Og det, som jeg bare lige vil vise jer, det var sådan set, at på den, jamen, der har man lavet Ravland-udtagningen på præcis den samme måde. Altså med at lave simpelthen omslag rundt om en midtermaske, der bare løber hele vejen ned. Super enkelt, super sødt. Og det er super sødt og feminin til alt lige fra en størrelse 3 måneder til en størrelse voksen. Jeg er kommet, for lige at komme tilbage på sporet med den her babytrøje, jamen jeg er kommet ned til det mønster, hvor de små Irantis-blomster skal ligge. Og rent faktisk forleden dag, jeg fik faktisk lige startet. Og så tænkte jeg, jamen, i opskriften, der er der kun en beskrivelse med ord af, hvordan man laver det her Irantis-mønster. Og jeg er jo af den gamle skole, som mange af jer nok ved, at jeg foretrækker langt et mønster, hvor at jeg har et diagram at se på. Fordi op i mit visuelle hoved giver det bare meget mere mening. Men jeg kom så langt som til at læse beskrivelsen og konstatere, at det fattede jeg ikke en pind af. Så jeg skal lige ind og have set videoen, som ligger inde som support til opskriften, for at se, hvordan det er at lave de der blomster. Og det er jo en ting, som jeg synes er rigtig, rigtig god ved mange af de opskrifter, som findes online i dag, inde på Ravelry eller inde på designernes egen hjemmeside. Jeg kan faktisk godt lide, altså dels kan jeg godt lide, at der både er en beskrivelse af et diagram og en tegning. Det er sådan en ting. Men jeg kan godt lide, når der er lavet små, nemme videoer til de forskellige teknikker, der bliver brugt. Hvis det er noget, hvor at man kan have den mindste tvivl om folk forstår det, man skriver.
Nu har jeg ikke set videoen til den her opskrift endnu, så forhåbentlig er den lige ud af landevejen, så jeg vil synes, det er piece of cake bagefter. Det får vi se. Men jeg synes generelt, at når man er inde på opskrifter, og man ser de små videoer, så bliver mange ting bare meget mere enkle og meget mere klare at forstå. Så hvis linken er der, kan jeg helt klart anbefale, at man bruger den. Og jeg kan helt klart anbefale designerne, at de gør brug af at lave videoer til de specielle teknikker, der måtte findes i deres opskrifter. Som jeg sagde, så var jeg jo inde online lige at købe det her linegarn. Og det faldt jeg over, fordi jeg var inde for at se efter noget andet garn. Og det var rent faktisk lidt lopi, jeg var på jagt efter. Som nogle af jer måske kan huske, så var jeg jo med i den der netathon, der var tilbage i februar måned, tror jeg det var. Eller marts måske, det kan jeg ikke lige helt huske. Men det var også Pia fra 50 Fabulous, der havde skudt den i gang. Og vi var så rigtig mange, der gjorde vores bedste på at strikke på livet løs i 24 timer. Det var mega hyggeligt, og det var et rigtig, rigtig godt online arrangement. Og vi er mange, der glæder os til, at det løber i staben igen senere på året. Jeg havde et projekt på det tidspunkt, jeg havde tænkt mig, at mine 24 timer skulle gå med. Det kom de så ikke til. Det er jo ikke altid planerne, de holder. Men jeg havde et projekt, som jeg havde købt ind til, og det var i den her lidt lopis, som har den her pink farve. Og jeg tror nok, den hedder et eller andet i retning af heather, eller rose heather måske, eller ja, et eller andet heather halløj. Men det er i hvert fald den her pink farve. Og det, som jeg havde forestillet mig, at jeg skulle lave, det var faktisk en trøje med noget hulmønster. Fordi jeg tænkte, kombinen af at have det her kraftige, lidt rustikke, uldne, rå, med sådan et lidt råt look. Og lave det med et feminint hulmønster kunne være en virkelig lækker kombination. Jeg kunne så ikke få det til at passe. Og det jeg har lært, læringspunkt der er, at hvis man skal lave en knitathon, eller hvis man kan deltage i en knitathon, så start projektet inden knitathonen starter. Fordi så er man ligesom i gang, og så ved man, hvor man skal hen. Jeg løb ind fra starten af i problemer med mit hulmønster. Så vidt jeg husker, var der en fejl i opskriften. Og jeg endte med at blive sur og starte på noget andet. Travl det her op og lægge det fra mig. Og der har det så ligget lige siden. Og jeg kom så forleden dag i tanke om, at der skulle det da ikke blive ved med at ligge i min skuffe. Der gjorde det ikke ret meget gavn. Så jeg vil faktisk lave den her, som ligger som en gratis opskrift inde på Filcolanas hjemmeside. Den hedder Nordstrand, og den er designet af Hanne Rinden. Og den minder i konstruktion temmelig meget faktisk om en, jeg har lavet tidligere, som hedder Maj Sweater, som også er designet af Hanne Rinden. Men med det her flotte, flotte mønster, der ligger ligesom nede på skuldrene og med en rullekrave. Jeg synes, den kunne blive rigtig fin her i efteråret. Og den, som jeg ville sætte den sammen med, var så, det her, det skulle være bundfarven. Og det her, det bliver mønsterfarven. Det er, jeg tror, den hedder Golden måske, eller noget af den stil. Altså, jeg skriver lige farverne og farvekoder og det hele nede i beskrivelsesfeltet. Men jeg tror, de bliver rigtig, rigtig flotte sammen. Man kan sige, typisk ville man måske have parret den der med en off-white eller en hvid, men jeg tror, kontrasten her, den bliver rigtig flot. Så det var sådan set det, jeg gik ind for at købe. Men når man nu kun skulle bruge tre nøgler, så er man jo næsten nødt til lige at tage noget lige med, også når man alligevel er i gang. Ikke? Så ja. Så jeg fik købt mit let lopi, og jeg er klar til at gå i gang, når jeg lige synes, at strikkepindene brænder. Den sidste ting, jeg vil vise jer, jamen, det er jo punktet, som jeg egentlig ikke plejer at have, men et andet punkt, der hedder nyindkøb. Som regel, når jeg køber garn, har jeg næsten altid et specifikt formål for øje. Men forleden dag købte jeg faktisk garn uden
egentlig at vide, hvad det skulle bruges til. Og som sagt, det er ikke så tit, det sker, men jo, jeg faldt i gryden. Jeg har en sød kollega, som har en veninde, der farver garn. Og min kollega der havde så en hel masse garn med ud på kontoret en dag, for at vise frem, hvad hendes veninde laver, og hvad det er, hun sælger af. Og jeg var ikke den eneste, der købte. For hold fast, hvor var det bare flot. Den, som jeg faldt for, det var det her flotte garn. Og rent faktisk har jeg set det strikket op, for min kollega havde købt den samme for et stykke tid siden, og strikket en helt enkel glatstrikket sommerbluse i det, og det var virkelig, virkelig flot. Producenten, hun hedder CC's Choice, og hun ligger ude, tror jeg nok, i nærheden af Køge. Men jeg vil i hvert fald lige skrive hendes Instagram-konto hernede, så I kan se, for jeg ved, hun sælger også igennem sin Instagram. Meget, meget lækker garn. Selve garnet, nu bliver jeg nødt til lige at tage briller på, så jeg kan se, at jeg siger det rigtigt. Det er en kombination af 85% merino, superwash selvfølgelig, og 15% nylon. Og det er spundet. Det er spundet i sådan en, hvor man ligesom kan se, at det drejer rundt. Det har garanteret et helt vildt fint navn. Det ved jeg ikke, men det gør i hvert fald, at strikket bliver virkelig, virkelig smukt og en lille smule blankt. Jeg har købt 300 gram, så jeg kan da sagtens få et eller andet lækkert projekt ud af den. Som sagt, hvad det bliver for et projekt endnu, det ved jeg faktisk ikke. Hvis I har en rigtig god idé, så skriv det endelig hernede. Jeg er meget lydhør, men jeg synes simpelthen bare, det var så flot. Så må det ikke, der bliver noget rigtig fint ud af det inden længe. Det tror jeg da helt sikkert, at der gør. Og det var faktisk, hvad der er foregået i min strikkekue de sidste 3 ugers tid. Jeg synes egentlig, at i betragtning af, at jeg ikke synes, jeg har strikket så farligt meget, så er der egentlig røget nogle ting af. Og jeg synes da, at der er nogle gode projekter på bedingen. Nu går vi jo snart ind i efterårssæsonen og skal til at tænke på strik, der er måske lidt lunere, end vi har gjort de sidste par måneder. Så når det så er sagt, så kan det jo egentlig godt være, at mit håndfarvede her skal gå hen og blive parret med måske en kit silk eller andet, så det bliver til et efterårsprojekt. Det, man kan sige, det er jo det dejlige ved strik, at det er jo der, vi har lov til at få udfoldet vores kreativitet som strikker, og få udfoldet den spontanitet, som man kan sige, at vi måske er lidt begrænset på i mange af de andre ting, vi laver, hvis man tænker arbejde, og man tænker sådan andre ting i livet. Her er det bare os, der bestemmer. Det er os, der bestemmer, hvad farve det skal være. Det er os, der bestemmer modellen. Og det er os som strikker, der bestemmer, hvornår det skal være færdigt. Så med de ord, så tror jeg bare, jeg vil sige tak for nu. Jeg kan også lige sige, at formodentlig om en uges tid til jer, der har lyst, så kommer der nok et lille specialafsnit fra min hånd. Det kan I jo så glæde jer til. Jeg vil ikke sige meget mere om det lige nu, men formodentlig i næste weekend, så ligger der et nyt afsnit, der er lidt anderledes end de andre. Så med de ord, så tror jeg bare, at jeg vil sige tusind tak, fordi du har set med. Tak, fordi du har lyst til at følge med herinde på Hverdagsro. Jeg hygger mig meget med både mit strik og med at kunne dele det med alle jer derude. Det er virkelig det er hyggeligt og givende og rigtig, rigtig dejligt. Så tak for jer. Tak, fordi I gider at følge med. Ha' det rigtig godt. Vi ses formodentlig ganske snart igen. Og indtil da, hyg jer med at strikke. Nyd den dejlige sommer. Og ha' det rigtig godt. Hej.